Hej, velkommen til Createch, din nordiske leverandør af kreative maskiner. Her i denne forklarende video vil vi give dig en trin for trin beskrivelse af, hvordan du forbereder dine designs til print på din nye Sunica SCA 3 DTF printer. Det har aldrig været nemmere at lære at bruge vores maskiner og software. Vi har efter vores mening den bedste support på markedet, lige fra vores engagerede medarbejdere i Europa til vores support- og ingeniørteamet på fabrikken i Kina. Det første skridt er at åbne op dit design i Photoshop. Her vælger vi et design og sætter det til at være 15 cm bredt. Opløsningen sætter vi til 300 dpi, og vi vælger CMYK farver for de bedste resultater. Og nu skal vi lave noget, der hedder spotlayer. Det er den del, der fortæller printeren at tilføje hvid ovenpå CMYK farverne. Du vil se dette senere, når du begynder at udskrive. Vi hopper nu lige ind i at vælge et nyt værktøj kaldet Quick Selection Tool. Og derefter indstiller vi markøren til at være så stor som muligt, lad os sige over 1000 døn x. Nu flytter vi bare markøren hen over hele designets område. Hvis vi zoomer ind, kan vi se, at der nu er en stiplet linje rundt om alle kanterne af designet. Det næste vi gør, er at trykke på mappen kaldet Channel på højre side af dit Photoshop lærred. Nu skal du trykke på knappen med fire striber i øverste højre hjørne af kanalmappen. Så trykker du på Ny Spot Channel. Du vil navngive mappen W1. Skriv 100% i soliditetsfeltet. Og nu, min gode ven, det eneste, der er tilbage at gøre her i Photoshop, er at gemme designet i TF-format. Og du afslutter nu denne software og forbereder dig på det næste trin i softwaren kaldet Rean. Hos Onsoft Rean, der ripper eller koder designfilerne til den specielle udskrivningsproces kaldet DTF-udskrivning. Først udskriver printeren CMYK-farverne, derefter udskriver den samtidigt, men forsinket, et lag hvidt blæk oven på CMYK-farverne. Dette hvide blæklag vil være det lag, som limen hæfter på. Nu trykker du på Ny, trykker derefter på RIN-logoet og tryk derefter på lærredsindstillinger for at indstille størrelsen på det lærred, du gerne vil udskrive. Nu kan du gå til spot-color-mappen på den øverste menulinjeventilator. Sørg for, at du indsætter de samme detaljer, som du vil se i videoen. Den næste del er at indsætte din fil. Du kan tilføje så mange designs, som du kan passe inden for den lærredsstørrelse, du har besluttet dig for. Nu kan man trykke på printknappen, vælge at udskrive en fil og indsætte de andre indstillinger som i videoen. Og når du er færdig med indstillingerne, så kan vælge at printe direkte fra Rean-softwaren, men vores anbefaling er at printe til fil og derefter åbne filen i BetterPrinter software for bedre kontrol over processen. Når du ser, at print- eller gemmeprocessen er nået 100%, så skal du kan forlade Rean og vælge den næste software i rækken. Nu kan du åbne BetterPrinter softwaret, som er den sidste del af udskrivningsprocessen. Alle de forskellige indstillinger vil vi forklare i en anden mere detaljeret video. Du kan nu finde den korrekte mappe, hvor du gemte din printfil, som du forberedte i Rean softwaren. Sørg for, at skiltfeltet for hvid ved siden af farveskiltet er krydset. Hvis ikke, udskriver printeren ikke det hvide pletlag på designet. Vær meget opmærksom på alle de forskellige indstillinger, du ser i videoen. Du kan sætte videoen på pause, spole frem og tilbage, som du ønsker, hvis du ikke fanger alt. Og husk, det er meget vigtigt at trykke på gem, når du har ændret en indstilling. I menuerne nu, før du kan udskrive, skal du sikre dig, at der er nok blæk i rørene og printhovederne, og også at der ikke er luftbobler i rørene. For at gøre det, skal du blot trykke på startknappen ved siden af feltet Tilføj blæk i højre side af udskriftssætmenuen. Hvis det er et stykke tid siden sidste gang, du udskrev, kan du lade processen med tilføjelse vare i omkring 40 sekunder. Den næste vigtige ting at gøre er at trykke på knappen Rens på den øverste menulinje. Dette kører en renseproces for at gøre sikre, at alle printdyserne på printhovedet er åbne og klar til printjobbet. Efter tilføjelsesprocessen kan du trykke på Juster og vælge Dyseprint for at kontrollere, om printhovedet er klar.
Hvis printtesten viser åbne felter i udskrivningspatenterne, så kan du gentage processen med påfyldning af blæk og køre renseprocessen indtil dysetesten er god. Så kan du trykke på printknappen. Læn dig nu tilbage og nyd retfærdigheden, at printeren laver magi til dig. Vores supportteam vil altid være klar til at hjælpe dig, hvis du har brug for det. Bare kontakt os enten via telefon, e-mail, WhatsApp eller vi chatter. Vi hjælper dig bedst muligt. Selvom vores printere er af de allerbedste på markedet, siger vi altid, at god support og god service også er en del af produkter af høj kvalitet.